Det er fandme vigtigt, det vi laver, det er i orden. Og derfor skal vi tage nogle billeder af det, og vi skal være stolte af det. Det vores lærling Nikolaj her var i gang med, det var at kvalitetssekretariatet. Det vi gør, når vi laver et tagprojekt lige fra start til slut, så tager vi billeder af alle de her løsninger, som der må være skjult, når vi er færdige med taget. Fra start med materialerne, det er godkendte materialer, vi får fra vores trælaster, isoleringen på loftet. Undertaget, som Nikolaj tager billedet her af, at der er det rigtige overlæg på undertaget. Vi tager billedet af materialet, der er skudt rigtigt. Vi tager faktisk billedet af stort set det hele. På sådan et tagprojekt som det her, vi kan se her, der er der cirka 30-40 billeder. Og det er noget, vi gør for at selvfølgelig at fortælle folk, at det, vi laver, er i orden. Men det er også, at vi kan tage tilbage og se, skulle der nu blive et problem, opstå et problem med det her tag, så har vi et billede af, hvad der kunne være, der var problemet. Det er meget sjældent, det sker, men det er igen også for at vise over for mig, til drengene, til lærlingen, at det er fandme vigtigt, det vi laver, det er i orden. Og derfor skal vi tage nogle billeder af det, og vi skal være stolte af det. Når vi nu arbejder med de her tage her, så er vi i tre hold, som nævnt. Men det er ikke ét hold, der laver fra taget fra start til slut. Vi blander det simpelthen sammen, sådan at det ene hold kommer først, hold nummer to, hold nummer tre. Det gør, at vi kan kvalitetssikre hinandens arbejde og er sikre på, at man ikke har lavet en bummer eller en fejl på det her tag her, og så det først bliver opdaget til allersidst. Så bliver det jo opdaget eventuelt, når der kommer et nyt hold på det her tag her. Så har man det lov om det at lave det om, hvis det skulle være.